minister. Helle, det er ikke Socialdemokratiets kongres, det her. Gud, hvad er det så? Jeg ved det ikke, men et eller andet sted i udkantsdanmark. De skal høre deres sprog. De snakker dansk fuldstændig som jeg snakker engelsk. Fuldstændig uforståeligt, og med masser af hjemmelavede ord. With a lot of home-cooked words. Jamen, hvad skal vi så snakke om? Der må da være nogle stemmer at hente. Ja, I kunne godt bruge nogle flere stemmer. Der må der være nogle arbejdere, man kan diskutere topskat med. Er der en arbejder til stede? Nej, det er skub. Goddag. Synes de ikke, det er en god idé at hæve grænsen for topskat? Ja, lige nu. Jamen, hvis de nu fik mere i løn, så de skulle betale topskat, ville de så ikke synes, det var en god idé at hæve topskatloftet? Nej, jeg vil hellere have en tur. Nu ved jeg, hvor vi er. Vi er i Vendsyssel. We are in French Switzerland. Jo, men som udenrigsminister, as minister without price, hvor man ved, hvor det er. Man shall have to know where we are. Nå, jeg er anden tid til at snakke med jer, men jeg er nødt til at skal ud og klippe noget græs, så de der krolfer, de kan finde deres kugler. Kugler? Hvem kan ikke finde sine kugler? Ikke mig. Vendsyssel? Jamen, det er det der, Marianne Hjelmed, hun har været lidt, ikke? Jamen, Marianne, hvad laver du egentlig på den kæphest? Jo, ser du, den fik jeg, da jeg fyldte 60. Og så var den ved at være lidt slidt, så jeg har lige været herovre ved siden af at få den repareret. Men jeg siger jer, at I skulle få jer sådan en. Man bliver ret for gammel til at få noget. Jamen Marianne, hvad skal du med den tequila? Det har jeg lovet Karl Peter ikke at sige til nogen. Men hvad skal vi så gøre? Skal vi sende vores udkantsminister Carsten Hansen herop? Tror I det går? Han drøjer jo lidt med at holde fingeren fra damerne. Men det er de jo vant til heroppe. Det er jo heroppe, Frank Jensen kommer fra. Og jeg kan godt sige, at jeg er ret rød i ørerne efter vores sidste julefrokost. Jeg skulle lige give den her for Marianne. Værsgo. Det er grønstøtter. Og så I siger, have en kugle med.
I kan ikke slå os ihjel, for vi er en del af jer selv. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel, for vi er en del af jer selv. Det skal jo bladet, nu er savne kalde spejlet. Vi siger det som det er, jeres bidrag har fejlet. Truet af lukning er ikke det bedste, men så udkom det næste, og det næste, og det næste. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Put os nu på siden i. Put os nu på siden i. Se hvor lækre vi kan blive, når vi fylder siden i. I kan tro vores nøgleballer sælger lige ved siden af kirkebladet. Det er os, der dyrer, mens I bare sidder der på ladet. I kan tænke, hvad I vil. Det er vores kroppe, der sælger. Så selvom præsten vil smide kjolen, så vil jeg også sælger. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. I kan ikke slå os ihjel. I kan ikke slå os ihjel. Men hvis I slår os ihjel, må I skrive til jer selv. Så vil jeg gerne sige tak til revøholderen for den gode revø, jeg stiller op. Så der har lige en bøtte op, der kom i en kasse i dag. Wow. Det kan jeg ikke. Jeg vil ikke give det en ekstra hånd. Vi skal slå små til håndskær. Kyllingen ekstra dele. Det kører lige, ja. Der var givet en hånd mere.